Foto er en kær hobby for mange mennesker. Det er en hobby, der spænder vidt fra familiebilleder og billeder fra ferie til rene kunstværker. For at høre mere om dette emne, har vi inviteret Carl Frederik Nielsen, der er en glad amatørfotograf. Han er medlem af fotoklubben Negativ i Roskilde, der har mange ivrige og dygtige fotografer med som medlemmer. Hvordan opstod din interesse for fotografering? Den daterer sig mange, mange år tilbage, helt i midten af 1950'erne, hvor mine forældre havde fotografiapparat, og jeg samtidig fik lov til at tage nogle billeder. Senere hen så blev jeg dybt fascineret af pressefotografien, og jeg ville gerne selv have været pressefotograf. Det blev jeg så aldrig, men det var i hvert fald min store interesse. Jeg ville også gerne lave nogle reportagebilleder, og i det hele taget lave nogle billeder, der var pæne og gode at se på. Det har bevirket jeg i 50'erne og begyndelsen af 60'erne lavede en del billeder, som man i dag næsten kan kalde historiske, i og med de jo er 50-60 år gamle, og de viser, hvordan og hvorledes man levede dengang i 1950'erne og begyndelsen af 60'erne. Så det var sådan set det, der startede det hele. Det er så det, man i dag kalder for analog fotografering med film og fremkaldelse og senere fremkaldelse af billeder i sort-hvid eller i farve. Kan du fortælle lidt om de processer? Ja, det kan jeg godt. Fordi til min konfirmation, og det må have været i 1956, tror jeg det var, der fik jeg et kamera, og for de penge, jeg fik i gave, der købte jeg så lidt ekstra udstyr som kontaktbokse, fremkalder osv. Og de første billeder, jeg lavede, det var kontaktfotos, som blev lavet ude i hvor entré, der var den eneste, der kunne lægges i fuldstændig mørke. Og for at være sikker på, at der også var mørkt ude, så lukkede man øjnene, mens man fremkaldte. Men det var jo spændende. Det var også dyrt for en stor dreng, der kun havde få lommepenge. Men senere hen, så gik jeg jo i gang med at fremkalde film. Og det var endnu mere spændende, den simple grund, at der var jo ingen vej tilbage, hvis man lavede en fejl undervejs. Og på et vist tidspunkt, det var 1958, der kom en kemiingeniør ved navn Tejlgaard, der arbejdede i Køge, tror nok det var, og havde lavet et kemisæt, der kunne bruges til at fremkalde diapositivfilm med faraniakolder. 15 din var det dengang. Det er meget, meget langsomt i dag. Og det var meget spændende, det skulle gøres meget nøjagtigt, og det skulle gøres i buld og mørke. Undtagen i de 30 sekunder, hvor man skulle efterbelyse den nylig fremkaldte film for at få dias-effekten frem. Men jeg har billederne i dag, så holdbarheden har været udmærket, og selvom nogle af dem måske lider lidt af de 40-50 år, der er gået i mellemtiden, så er de stadigvæk i god stand. Så jeg har omkring 6.000 diapositiver, der er taget over alt på jorden i den tid, der er gået ind til at holde op med at fotografere med den slags udstyr. Du siger, at du holdt op. Det vil sige, at du tager ikke billeder på den måde mere? Nej, det gør jeg ikke. På et vist tidspunkt så forærede jeg faktisk alt mit gamle fotoudstyr til en, der samlede på kameraer. Og det håber jeg så, at han har fået noget ud af. Det ved jeg selvfølgelig ikke noget om, fordi jeg ikke hørt noget til ham siden. Men jeg håber, at han har fået noget ud af det. Men i dag er det helt andre ting, der er interessante. I dag så er analog fotografering jo afløst af digital foto. Hvordan har du det med det, og hvordan synes du det er i forhold til de gamle metoder? Jamen, jeg er glad for digital fotografi. Absolut. Det andet, det er med at sidde og sjaske med kemikalier senere hen, da jeg var ansat i en firma, der havde en fremkaldemaskine til at gøre det. Der stod man stadigvæk og havde stanken af fixervæsken der. Det var jo natriumtiosulfat i den, der stank temmelig meget svovl. Man havde også den kedelige lugt af fremkalderen, der godt kunne virke sådan lidt halvrøget af til. Jo, jeg er glad for, at det ikke mere det. Jeg kan se, at du har taget noget udstyr med. Jeg har først og fremmest det her kamera. Det er et såkaldt enøjes spejlreflekskamera, og i og med, at det tager digitale billeder, så hedder det et digitalt enøjes spejlreflekskamera, eller digital single lens reflekskamera. Det har den store fordel, at man
også kan putte linser på, andre linser end den, der oprindeligt sidder på. I det her er en linse, der spænder over en meget, meget bred vinkel, og den anden linse, som jeg har her, den er en tele. Og det er et meget anvendeligt stykke værktøj, hvis man skal lidt nærmere på tingene, eller hvis man vil forskyde sit perspektiv i billedet, eller hvis man vil lave et andet udsnit. Så har jeg endvidere sådan et kamera som det her, og det er jo meget, meget mindre. Men det skal man endelig ikke tage fejl af, fordi det er noget af et teknisk vidunder. Og det har også en telefunktion, som virkelig siger spartog. Til gengæld så er det jo så ikke så lysstærkt, når man får den her kraftige tele på. Her bagpå der har man så en temmelig stor skærm, hvor man kan se sit billede, og man kan også, hvis man vil det, så kan man bruge søgeren på traditionel vis. Jeg foretrækker som regel at gøre det sidste. Det er så stort set det kameraudstyr, som jeg bruger i dag. Og så har jeg et par forsatslinser. Hvis jeg vil meget tæt på, så kan jeg skrue dem uden på kameraets linse og objektiv, og så kan jeg komme meget, meget tæt på. Jeg har selvfølgelig også ekstra memory cords, som de hedder. Det kan være for eksempel sådan nogle som de her. De kan også have andre udseender, som de for eksempel har i mit Olympus-kamera. I Olympus-kamera der er kortet ikke mere end en fjerdedel så stort og kan rumme fire gange så meget. Så det er det, jeg bruger, når jeg går i marken. Og til tider så tager jeg også et stativ med, hvis eksponeringstiderne de bliver så lange, så det har en fordel at have det. Nu vil jeg gerne provokere lidt. Mobiltelefonen bliver brugt af rigtig mange mennesker til at tage billeder med. Hvordan har du det med mobiltelefonen som et kamera? Jeg har set en reklamefilm, der viste de billeder, man kunne tage. Men for mig så det altså ud, som om det var brugt professionelt udstyr for i hvert fald 100.000 kroner til at tage de her billeder med. Ja, mobiltelefonen som kamera. Jeg har ikke noget forhold til den som sådan. Den reklame, som du omtaler, den har jeg faktisk også set. Først så ser man en guldsmed i nærbilledet, der kommer flyvende hen over en dam. En fisk springer op af vandet og snupper guldfisken, hvorefter en ørn styrtdykker ned og snupper fisken. Og det blev brugt i forbindelse med reklame for en pågældende mobiltelefon. Men sådan nogle billeder kan mobiltelefonen altså ikke tage. Jeg synes, mobiltelefonen er ganske udmærket til formålet for de mennesker, der bruger den til det. Fordi de har nogle krav til, hvad de gerne vil se af billeder, og hvis de kan få de krav opfyldt, så må de gerne bruge mobiltelefon for min skyld. Det må de absolut gerne. Selv foretrækker jeg altså at bruge almindelige kameraer og tage nogle billeder, som jeg gerne vil have. Men jeg har set mobiltelefonbilleder, der var ganske fremragende, så ingen problemer med det. Nu har vi talt om værktøjet, hvis vi kan kalde dem det. Nu kommer vi til det lidt mere spændende. Hvilke motiver er du selv glad for, eller har du nogle specialiteter? Ja, det har jeg. Fordi da jeg var en stor dreng, der var der en mand, der hed Edward Steichen, eller Steichen, der i Museum of Modern Art i New York lavede en udsendelse, eller en udstilling, der hed Family of Man. Jeg har faktisk bogen her. Og jeg blev meget, meget fascineret af den. Så derfor så bestræbte jeg mig på, når jeg var ude at fotografere og få taget nogle billeder af andre mennesker i forskellige situationer. Og det håber jeg da også er lykkedes for mig. Jeg har taget mange tusind af dem i tidens løb. Selvfølgelig kommer det ikke på højde med, hvad verdens bedste fotografer fra verdens bedste billedeblad har kunnet tage i årenes løb. Men det er billeder, som jeg er glad for at have, og som jeg også kan vise nogle eksempler på. For at prale en lille smule, så lavede jeg et lille album her, som jeg kaldte My Family of Man. Selvfølgelig er jeg godt klar over, at jeg ikke kommer på højde med, hvad verdens bedste fotografer de har lavet rundt omkring på jorden, og derefter har censureret ned til en enkelt billedebog. Men alligevel har jeg til eget brug lavet nogle fotos selv af mennesker
i forskellige situationer. Og det har jeg så taget nogle af de, jeg synes bedst om, og puttet dem ind i en lille bog, som jeg så kalder My Family of Man. Og der kan jeg da for eksempel vise et billede af en glad mælkedrikker fra Taiwan. Jeg så ham rent tilfældigt, og tog billeder af ham i en fart. Og en anden gang så har jeg taget en svinehørte, der gik rundt i en gudsjammerlig kold mark i Ungarn. Og en gang i Indien, så var det på en byggeplads, hvor jeg fandt en ung pige, der var byggearbejder. Hun slæbte mursten til arbejdsmændene, og det har været et ualmindeligt modbydeligt hårdt job. I USA, der har jeg taget billede af en sort dame, der sidder nede ved floden og fisker. Og det tror jeg, hun har det rigtig godt med, fordi ja, det er afslappende, og det kunne være, hun fik middagsmad med hjem. Jeg har også været en gang, jeg kom forbi en skole i Indien, og det tror jeg både børnene og jeg fik en hel masse ud af, for jeg fik lov til at tage nogle billeder, og det var altså ikke let for lærerinden at holde styr på klassen, mens jeg gjorde det, men ellers så var de meget veldisciplinerede. I Peru, i den gamle peruvianske hovedstad Cusco, der tog jeg gadehandlere, der solgte nogle frugter og samtidig babysittede deres små børn. Også et job, der kræver en hel del og formentlig ikke giver ret meget indtjening. I Spanien var det en enlig fløjtespiller, der sad på en bænk og var helt væk i sit fløjtespil. Og det må være dejligt at kunne gå så meget op i lige netop den slags. I Singapore kom jeg forbi et sted, hvor der var bryllup, og jeg fik lov til at tage brudeparret, der var virkelig klædt på. Når man tænker på, at der i rummet var ikke under 30 grader, så sad de der i deres fineste stads og måtte ikke røre sig i timevis, mens der blev taget billeder af den. Og ja, det må have været hårdt. Så har jeg været en tur i Nepal, hvor jeg blandt andet snuppede et billede af en dame, der lavede morgentoilette på byens åbne torv. Ja, det kan man så sige, var det ikke så lidt, hvad det var? Jo, men på den anden side, hvis man står og tager bad midt i byen på det åbne torv, så må man vel også have ret til at tage nogle billeder. Endelig her er der nogle børn fra Thailand, der sidder og pusser hinanden lidt. Det er vist storesøster, der retter på lillebror. Og ja, den situation, den kender vi jo, den bliver aldrig forældet. Der er også et billede af en gruppe børn, som er taget højt op i Himalaya-bjergene i Nepal. Så det er den type billeder, jeg har glædet mig med at tage, mens jeg har været ude og rejse de forskellige steder. Når du i dag kommer hjem med dine billeder, hvad gør du så? Der er vel stadigvæk noget efterbearbejdning, ligesom i gamle dage? Jamen, det er der da i hvert fald. Nu er det jo så uden brug af kemikalier og andre ubehagelige ting. Men der er efterarbejde. Man fører sine billeder ind i en computer, og så har man nogle efterbehandlingsprogrammer, som man kan bruge. Kan du ikke fortælle lidt om de der billedbehandlingsprogrammer? Ja, det kan jeg godt. Der er et, der er, undskyld udtrykket, det er svinedyr, det hedder Photoshop. Det bliver betragtet som kongen over alle efterbehandlingsprogrammer, og det må man sige, det er det nok også. Der er et andet, der er ret dyrt, der hedder Lightroom. Men ude på nettet, der er der også billedbehandlingsprogrammer, et der hedder Photofilter og et der hedder Picasa, og flere andre, der alle sammen er gratis. Man kan bare downloade dem. Og jeg bruger Photoshop, og jeg bruger Photofilter, og samtidig så bruger jeg også Picasa. Kan du fortælle lidt om de enkelte programmer? Ja, og hvad man kan gøre med dem, det kan jeg i høj grad. Helt grundlæggende, så er det jo sådan, at man kan komme ud for, at billederne ikke bliver helt korrekt belyst. Og derfor må man så gøre noget ved det med de her efterbehandlingsprogrammer. Og der har jeg taget et par eksempler, der viser, hvad man kan gøre.
Jeg har for eksempel taget et ind fra en klippekløft et sted i USA, og da jeg kom hjem med det, så var det altså, ja, du har rent udsagt kikset. Det var jeg lidt ked af, så jeg gik i gang med Photoshop og fik et helt hæderligt billede ud af det alligevel. Så sad jeg og fuskede med et andet billede, der også var blevet lidt underbelyst. Det var lavet det, der hedder HDR. Det er en ganske speciel teknik, man bruger. Men lidt kikset var det. Så mens jeg sad og nussede med det, så lige pludselig så skete der nogle mystiske ting og sager. Det solariserede, hedder det. Og der kom nogle meget, meget hårde, skarpe farver frem. Og det kunne jeg slet ikke stå for. Det ser ikke naturligt ud, men jeg synes, det ser godt ud. Der er også sådan noget som kontrast og lys og skygger. En morgenstund i Vedbæk Havn, der stod jeg på en lystbåd og kiggede på vejret. Det så altid ikke særlig godt ud, men så slemt var det altså heller ikke. Men ved hjælp af Photoshop, så fik jeg det til at se ud, som om det var en rigtig dårlig idé overhovedet at sejle på havet den dag. Man kan også gå den anden vej. Det sker jo, at man ser flotte billeder ud over vandet, hvor solen den trækker vand, som man siger, altså der kommer striber igennem en let dis eller igennem skyerne. Og det er også noget, som Photoshop er god til at klare. Hvis kontrasterne bliver store, så kan man for eksempel bruge Photoshop til at gøre lidt ved et billede som det, jeg har taget her af et airshow i Tune Lufthavn. Og selvom jeg fotograferede lige op i solen, så gik det altså godt alligevel, da jeg blev nødt til at efterredigere det en lille smule. Solnedgangsbilleder er også noget, som man kan have meget glæde af at tage. Jeg har et eksempel her, hvor jeg måtte bruge Photoshop til sådan ligesom at justere lidt på det, fordi Photoshop har den fordel, at man kan justere lys og skygger for sig. Altså de mørke dele af billedet kan justeres på en vis, uafhængig af det, der hedder højlys, altså de lyse dele af billederne, og på den måde så får man noget godt resultat ud af det alligevel, og man kan få nogle overraskende og dramatiske effekter. Så er der sådan noget som at bruge sin tele til at ændre sit udsnit, eller bruge Photoshop til at gøre det. Og der har jeg et kirketårn, der er taget lidt på afstand, det er England. Og når man så bruger lidt tele på den, så kommer man så tæt på, så man kan se det flotte filigran, der er i spirene på kirketårnet. Det synes jeg er ganske godt. Et andet et herhjemmefra, det er taget ind fra Palæets Gård, og der er nok taget mange tusind billeder af det, men hvis man lige pludselig sætter en skrab tele på, og så tager det nærbillede, så får man noget mere dramatisk ud af det. Endelig kan man i Photoshop rette styrtende linjer op. Jeg har for eksempel her en kirke, der ser ud som om, den er ved at vælte. Det er jo noget med perspektiv og den slags at gøre, og være for tæt på, når man tager billede. Men ved hjælp af Photoshop, så har jeg hævet tårne op på højkant igen, så det ikke ser ud som om, det er ved at vælte. Og det er jo en ret spændende måde at gøre det på. Endelig så skal man jo også, når man fotograferer, det er jo ikke bare mennesker og den slags til My Family or Man, det drejer sig om, så skal man gå tæt på. Jeg plejer at sige, at der er tre gode regler. Gå tæt på, gå tæt på, gå tæt på. Og det har jeg så gjort her på to blomsterbilleder. Det ene i kraftig modlys, der har givet en meget sjov virkning. Og det andet, ja, der jeg bare kørt helt ned i en solsække, og så lader det være godt. Endelig så kan man jo i alle manipuleringsprogrammerne beskære. Jeg har et billede her, det er fra Bagdad, hvor der var en eller anden, der vagede ind i mit billedefelt. Og det vil sige, at man ser kun halvdelen af manden, og så ser man det, der egentlig er spændende, nemlig sladen med frugterne på. Og det kan man ganske enkelt skære væk, uden at det kan ses. Og så kan man få større billedet lidt op, så det bliver på samme størrelse som alle de andre billeder. Og så har man alligevel et ganske pænt billede ud af det. Endelig så er der jo en meget pudsig ting, som man kan gøre med nogle af kameraerne. Man kan faktisk gøre det med begge mine kameraer her. Det er panoramabilleder. De er jo meget på mode gamle dage, og de begynder at komme på mode igen. Og jeg har her et eksempel med to panoramabilleder. Det første, der var et eller andet, der gik galt under optagelsen. Så jeg måtte ind i Photoshop og rette lidt på det, så slutresultatet blev egentlig ganske pænt alligevel.
Og det andet panoramablad, det sidder lige i skabet i første hug. Men man kan også med de her programmer lave den helt store fotomanipulation. Hvad betyder det? Ja, det betyder jo, at man kan få et helt andet billede ud af det, end det man oprindeligt gjorde. De to landskaber, som jeg manipulerede lidt med og fjernede lidt af en bjergtrop og ændrede lidt, det er et eksempel på fotomanipulation. Og der må jeg jo sige blankt, at jeg er kun begynder i dette fag med fotomanipulation. Der er nogen, der er meget, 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 meget bedre til det end jeg. Men lad os prøve at kigge på det billede af Lytøfts købmandsgård. Det første af den, det er taget ganske almindeligt forfra, ikke nogen problemer i det, men så har jeg begyndt at lege lidt med det, og fjerne lyskår, gadeskilte, lægge anden vejbelægning på, jeg har fjernet en fodgængerovergang, et par antenner, og et enkelt vindue og den slags, og det resulterende billede, det kommer til at ligne det oprindelige Lytøft, som der har set ud engang. Dog ved jeg, at der helt fra begyndelsen af ikke var de tre vinduer i gavlen. Et andet billede, jeg har, det er det, hvor man ser en ådal, hvor der flyver en flok troldænder forbi. De troldænder, de har slet ikke været nærheden af den ådal, det tror jeg da ikke i hvert fald. De er fløjet ind over Roskilde Golfklub og blev taget en helt anden dag. Ådalen, den var lidt trist med en grå himmel og nogle grimme betonrør, der lå og flød midt i græsset. Betonrørene er fjernet, den grå himmel er fjernet, og rabænderne med den blå himmel er sat ind i stedet for. Det blev et meget kønnere billede. Jamen, du laver jo om på virkeligheden. Synes du, det er okay at ændre billederne på den måde? Ja, så det er jo noget, vi diskuterer rigtig, rigtig meget i de kredse der. Må man eller må man ikke? Og jeg tror, konklusionen er, at hvis vi taler om reportagefotografering, så skal det være sandheden, man ser, og ikke noget fotomanipulation overhovedet. Det er strengt forbudt. Hvis det er for at lave et billede, som man synes er kønt, jamen så er alt tilladt. Jeg kan nævne et tilfælde af fotomanipulation fra gamle dage, hvor man så et gruppebillede af tjekkoslovakiske toppolitikere med Aleksandr Dubček foran. Senere blev han udrenset, og det gjorde man altså også på billedet, fjernede ham fra billedet. Man har bare glemt hans blankpudsede sko. De stod sådan helt nede foran i billedet. Tilsvarende små ubehagelige fejl sker samtidig, når man laver Photoshop. Men til reportager, absolut forbudt. Så lad os gå tilbage til selve optagelsesprocessen. Så skal du vel komponere dine billeder? Ja, det skal man da. Og også det er der hissige diskussioner om. Fordi der er nogle specielt ganske unge fotografer, de siger billedkomposition efter de gamle principper. Pjat! Vi gør det efter vores egne principper. Og det har de da absolut lov til. Men vi, der er gamle i branchen, vi kan nu godt lide at komponere et billede en gang imellem. Og der er nogle kompositionsregler, som er måske 1000 år gamle, som stadigvæk er kurante den dag i dag. Jeg kan da nævne sådan noget som det gyldne snit. Og der er et lille eksempel her med en ung pige, der sidder og læser foran et monument. Det er i Zürich i Schweiz. Og for det første sidder hun lige præcis i det gyldne snit. For det andet så er der et fokuseringspunkt, der hedder hendes røde indkøbstaske, som gør, at billedet får liv midt i alt det grå og stilistisk rene, som baggrundsmonumentet er. En anden kompositionsregel, det er noget, der hedder en S-kurve. Og det er som end egentlig bare, hvis man tager et landskabsbillede, hvor der for eksempel er en S-kurve i, det kunne være en slynget vej, som i det her tilfælde en vej, der løber langs en bjergside, eller det kunne være et åløb, det kunne også være meget andet. Det kan også være mennesker, der står i en speciel stilling, så man får lidt af en S-kurve ud af det. Når du nu har lavet billedbehandling på dine billeder, og du så er tilfreds med dem, hvad gør du så? Bliver de printet, eller bliver de brugt som et lysbilledeshow? Begge dele. Jeg printer ikke billeder. Ret meget i hvert fald. Og grunden er, at det er
temmelig dyrt. Hvis man skal printe et billede, så skal det jo også monteres godt med en pæn passepartout-ramme omkring. Og der er lige en pappe til sådan noget passepartout. Det er noget specielt, noget der er ret dyrt. Selve det at printe billedet ud, det er også en kostbar affære. Men jeg printer der nogle enkelte ud. Her er en gruppe svaner. Der må jeg indrømme, at der var mange flere svaner på det oprindelige billede, men Photoshop har altså skudt nogle af dem væk. Her er så et billede af Lysøft Købmandsgård, taget før og efter fotomanipulationen. Så jo, jeg printer lidt ud, men for det meste så laver jeg nogle lysbilledeshow, eller bruger dem på anden måde. Glæder mig over dem hjemme på computeren. Du nævnte de der computerprogrammer. Er de svære at arbejde med for en almindelig bruger? Ja, det er de faktisk. Altså Photoshop er temmelig svært at arbejde med. Og nu har de, der oprindeligt lavede Photoshop, de har jo lavet nogle brugsanvisninger, der er virkelig store og næsten utilgængelige for mennesker. Men heldigvis så er der nogen, der laver andre bøger. Der er en komprimering af det professionelle stof til professionelle fotografer. Og det kan bruges af sådan nogle amatører som mig, så vi ikke kløjs i det undervejs, eller bliver trætte af at læse en flere hundrede sider lang bog om det. Du er medlem af Fotoklubben Negativ. Hvad laver man i sådan en klub? Ja, hvad laver man i sådan en klub? Man har en masse konkurrencer, og man diskuterer hinandens billeder, og så indkalder man andre fotografer, der holder foredrag om deres billeder, og viser eksempler på det. Og der er rigtig mange forskellige ting der. Samtidig så tager man også på nogle udflugter sammen, og så er emnet selvfølgelig at få så mange pæne billeder i kassen, som det overhovedet kan lade sig gøre. I øjeblikket arbejder jeg ude på Musikon med en udstilling, som på et eller andet tidspunkt bliver gjort til virkelighed, og der vil flere af klubbens medlemmer være aktive. Jeg har dog ikke meldt mig til lige netop det. Det har jeg lavet andre om. Men jeg er der med nogle steder i fotogrupperne, for eksempel i Age Force, og det har jeg da meget glæde af. Og jeg har da også vist flere billeder og lysbilledeshows rundt omkring ved foredrag. Så jo, jeg har glædet min hobby, og det er en dejlig hobby. Jamen, jeg vil gerne sige dig tak, fordi du vil være med i den her udsendelse, og så vil jeg også sige tak til seerne, fordi de fulgte med.